cream. This one, like cream. Look like this.
Because I don't have anything to do. And then I had like 2 weeks where I was like,
vi i gang. Ingen havde jo ikke forventet at se så mange, som der er nu. Det er fredag den 23. september 1994, og det er første gang alle de forskellige banegrupperinger og Vestegnen er samlet på den måde. Det er noget andet end det afspejler ret godt, hvordan fodbold opleves på det her tidspunkt. Fælles fjende, politiet. Indvandrerbanderne har kæret på Hells Angels og støttebrugen AK. I 80'erne begynder det at blive lidt sjovere at spille fodbold. Fordi det er AGF. Der er noget andet i det også. Vi går ind for, at Der kommer sådan set en del, det er svært at sige præcis, hvor mange der går direkte. Det er sådan set den, der er flere, der kommer ind i AGF. Spæde start, der direkte bekender sig til, at de er skrevet i det. Og så var jeg engang ude i Hindå, ude i Kødet optag. Og så er det kun lyd, man kan høre. Så Vestegn selvfølgelig, og så en, der hedder Mads P.
powdered sugar, kind of. Nej, det er bare et lille første hold, føler jeg. Det er altid sådan lidt et mysterie, hvor meget det kommer op, føler jeg. Hvad var det lige føler for? Det er crazy. Står der med